Hej. I dag vil jeg tale lidt omkring det her, når man fermenterer drikke. Og i den forbindelse, der er det en god idé at bruge plast, fordi det kan udvide sig. Det er jo sådan, at der bliver jo under en fermentering skabt kulsyre. Og det er jo de her gærceller, som når de omdanner sukkeret til etanol, så bliver der altså også produceret kulsyre. Og det er jo fordelen, i hvert fald med plast, at det kan udvide sig en lille smule. Den her, den er monsterhård. Så i det øjeblik, jeg skal åbne den, er det en god idé også at skrue låget forsigtigt. Og så lad det lige lidt ad gangen, for at være sikker på, at der kommer lidt kulsyre. For ellers så kan man risikere, at det springer op i ansigtet. Det er jo et levende produkt. Men nu har jeg muligheder for at trykke på den, som I kan se. Sådan kan I teste. Hej hej.